Bare spytter os i ansigtet og siger, hold kæft, hvor er de dårlige. Vi er dårlige. Tilbage igen. Ja. Så gulddrengene kører med klatten. Gulddrengene har opgraderet til diamantdrengene. Ja, ja. Gulddreng går home. Dia. Er det sådan. Der? Ja, sådan der. Så, nu ryster de bukserne. Team der. Jamen spørgsmålet er, vi skal lige overveje det. Kan vi lave en diamond, en champion table, hvis vi laver det diamond om, bruger diamond på en pickaxe der lige nu. Skal vi bruge 4 stykker af diamant, faktisk? Ja, jeg har 6. Åh, cool, mand. Og jeg har papir, skulle jeg til at sige. Ja, det er vel bedre at bruge det på det, end hvad hedder det. Men så skal du mine det redstone der, så du får noget XP. Lapis, det skal vi bruge til XP. Ja, også. Det skal du også, det har jeg også. Men hvad hedder det, så mine alt det kul og alt det, I får, fordi så skal vi bruge XP'en fra de blocks. Ja. Også kulblocks og sådan noget. Så går vi efter det. Så vil du have diamanten? Hvis vi skal lave den bog der, så får vi bare lidt problem, jo. Hvorfor? Men tog du ikke de der papirer? Jeg har papirer. Og jeg har læder. Har du det, dude? Og jeg har læder. For jeg tog det der, jeg tog sugar canesene, så jeg har 6 nice. Sider. Men så laver vi det, okay. Nå, men det var det, jeg ikke vidste. Så dum er han heller ikke den gamle. Så laver vi det 100%, så er det klart det bedste bare at lave det. Ja, vi kan jo få en chance for alt, så. Vi skal bare finde noget, hvad hedder de der blå der? Jeg har lapis. Det har vi. Så lapis. Jeg fandt også lige noget før. Jeg finder altså ikke nogen diamant, dreng. Nu er det bare om at få en masse XP. Nej. Men I skal mine på den der måde, jeg gjorde. Det er den eneste rigtige måde. Det er scammer-måden. ja, men jeg fik ikke installeret det der program der. Du glemte at sende det til mig. Jamen, det er faktisk sådan, hvis man ikke har fået installeret programmet, så skal man mine på den måde der. Tror jeg. Okay. Det har jeg i hvert fald set i sådan nogle videoer. Det er den rigtige, det der spiderweb, der fandt det hedder. Spider-Man. Jamen, Værsinger, vil du have diamanterne, så bare kom ind her. Jeg ved sgu ikke lige crafting recipe. Jeg har også lava. Mange obsidian skal vi bruge. Hvad står på, der krammer mig? Hvor mange obsidian skal vi bruge? 3. 3, okay. Ja, det. Jo, det kan jeg vel godt. Jo, det kan vi godt lave. Nej, vent lidt. Nej, vent. Det er source blocker, vi skal bruge. Der er vand deroppe. Ja, men det er source blocker, vi skal bruge. Jeg har lige fundet vand herinde, der. Okay. Ja, det havde jeg glemt. Jeg skal snart bruge en ny pickaxe, så forhåbentlig har vi noget lidt jern. Jeg har jern. Ja, der ligger også noget jern i ovnen. Ja, jeg går lige op og smider mere op. Vi skal bare mine. Der skal bare mines. Husker vi at holde os i sneaky mode? Ja, stort set. Freak gør ikke, men. Jo, når jeg miner, gør jeg. Hvorfor har jeg ikke samlet det jern op der? Nå. Helt sjovt. Ja, men du kan sagtens komme og lave pickaxe, hvis det er det. Ja, og det gør jeg. Hvis det er det, der tænder dig. Det er det, der tænder mig. En pickaxe, det er det, der tænder mig. Er vi flere end mig, der har noget 3? Ja. Ja, jeg har ligger 54 stykker. Godt nok, fint nok. Det var bare for, om jeg kunne. Ja. Skal vi se. Der ligger også fint meget. Skal vi se en gang. Der ligger meget i kisten, hvis vi skal bruge det. Ja, super. Og noget 3. Og det kunne jeg selvfølgelig lave om til noget andet. Nå, jeg skulle have noget jern. Sådan der. Den der følelse der, når man lige står og miner, bare sådan, så er der bare diamond. Det var sådan. Mm-hmm. Ja, det var en dejlig følelse. Det var ekstremt rart for mig. Det var det sgu. Jeg har smidt dem i kisten, så. Kan du se? Der røg min. Hvad? Vi skal lidt længere ned, så vi kan finde noget lava, jo. Fordi vi har vand, som det der. Jeg har et bucket også. Jamen, vi skal have obsidian, først og fremmest. Ja, præcis.
flere diamanter. Exactly right, Værsinger. That is exactly right. Det kunne være super fedt. Hvor mange diamanter vil I gerne have, så skal jeg nok lige finde dem. jeg tror, det er omkring 4-25-30 stykker. Okay. Yes. Ah, okay, det tager lige 5 minutter i hvert fald. Jamen, det er også okay. Det er okay. 5 minutter. Okay. Super. Det holder jeg lige øje med. Yep. Jamen, godt. Så har jeg 12. Sådan der. Hvad vil det der mig ned ind? Jeg kan... Vi har lavet sådan en hel... Ej! Jeg har fundet en anden gang, tror jeg. Okay. Er du sikker? Så bliver det farligt. Nej, det er min gang. Freak. Er det det? Nå, ja. Okay. Er det... Bare lige det. Hvor er det, freak, her? Ja, jeg kan se det der. Ja. Okay. Okay, så er det din. Så bare lige her. Okay, man kan bare se jer to på kilometers afstand. Ja. I er virkelig ikke særlig sneaky. Du kan ikke se mig mere. Ah, nu kan jeg kun... Jeg kan lugte dig stadigvæk. Har du fået hvidløg? Ah! Nej, det må jeg ikke spise. Jeg var... Det skulle ikke undre mig. Det er fedt, det her. Jamen, er der nogen, der... Er du lidt ned og se, om du kan finde lava, eller... Jeg skal sagt mig ikke ned og finde noget lava, du. Altså... Gør du det, Værsinger, eller hvad? Der trækker vi lige grænsen her. Hold da op, mand. Hvis man stripminer, så lige pludselig støder man på lava. Okay. Men du støder på det i... Altså, sådan, så det er sådan et lavasø, så det er jo meget godt. Yes. Jamen, okay, så vi skal egentlig bare blive ved med at mine. Ja. Yep, det er fedt. Det er ekstremt. Det er nice. Det er... Yes, det er bare... Diamanter! Mener du det, du? Mener du det? Jeg mener det lige så meget, som jeg vandt i lotto i går. Så du mener det ikke? Nej. For helvede! Det var bare for at skabe en god stemme. Det er fint nok, det er fint nok. Første gang. Der ved jeg også, men nu skaber du bare ekstremt dårlig. Det er rigtig dårlig stemning, du skaber der. Ej, hvis der ikke skal mere til. Kæft, mand, det her, det er ikke Team Diamant, dreng, det er Team Klynkehold. Nu har jeg lige fundet guld, ikke? Hvad fanden skal jeg bruge det pis til? Men det er jo fordi, du laver den der, så finder jeg guld. Jamen, når du finder guld, så bliver jeg nødt til at finde diamanter jo, så. Jeg kunne have fundet diamanter, hvis det ikke var, du skulle sidde og råbe det der, når du ikke har fundet noget. Så har det været diamanter, det der. Jeg har fundet mere redstone. Ja, men altså... Jeg går i gang med at bygge et eller andet spændende. Det har jeg da også. Nå, okay, fedt. Team... Skal ikke bruge redstone til noget som helst? Skal ikke bruge til noget? Intet! Vi kan ikke smøre det i... Vi burde alle sammen bare lede efter lava lige nu, fordi så kan vi komme i gang og få enchantet vores gear. Men det kan vi ikke finde ud af. Sådan der. Nu bliver de bange. Nu tænker de, fuck. Vi kan lige så bare gå op og dø. Gå op og dø? Ja. Hey! Bro! Hey! Oh my fuck! Jeg har lige fundet... Jeg har fundet et cave system her. Okay, jeg kommer. Men det er dangerous. It's dangerous. Start dangerous. I wanna do it again. It's dangerous. Start dangerous. Jeg har fundet diamonds herinde også, men det er en... jeg kan høre det. Det er farligt. Jeg kan høre det. Det er farligt. Nej. Jeg skal lige finde ud af, hvor fanden er bag. Det er en ravine. Og du har hende der, sådan noget. Ja, jeg er lige bag dig. Vi skal lige have alle tingene med. Kan du lige tage dem med, så vi har hende af? Nej, du, lad nu være, Du skal fucking blokke det der, så ikke de kan komme ind i de der monster. Så laver vi en gang hen til det diamonds der. Og du er en noob, mand. Jo. Svig, du er henne ved tingene, okay, udmærket. Ja, jeg er ved tingene, og jeg har ikke lige styr på, hvor I er henne, så... Nej. Bag dig. Der er nogen bag mig. Det var der er nogen bag ved mig, team. Er der det? Ja, der er nogen bag mig. Det var mig. Nå. Okay, jeg kan ikke bære mere nu. Fedt. Okay, jeg har taget alt det vigtige. Ja. Jeg tror lige, jeg bruger den der til at smide noget af det ikke vigtige ned i. Godt. Kæft, man lover mig at slæve rundt på, mand. Det der skal vi heller ikke bruge til så meget. Dirt skal jeg nok heller ikke bruge til så meget. Skal vi bruge uld til noget? Nej. Vi skal have en seng. Til hvad?
Okay, nu stak du af, Bertinger. Jeg så ikke, hvor du løb hen. Ja, jeg har dig. Ja, jeg okay, jeg står hen ved diamanten nu, drenge. Okay, vi kommer. Jeg har lige blokket mig selv inden her, så jeg kan minde min fod. Nej, jeg skal tease. Det skal jeg faktisk også. Freak, du holder skansen, så tager vi lige en toilet break. Er det ikke sådan, man siger? Nej, den blev fanget i... Hvad? Hvad? Den blev fanget af lavaen, den ene diamant. Ej, hallo, du blok lige lidt mere ud. Hvad? Vent du. Her, jeg gør, så du kan komme hen. Jeg tror ikke, der er nogen monster her, fordi at, jeg lige... Gik lige sådan her. Vi kan udvide vandet. Nej. Ja. Nej, men hvorfor nu kan vi ikke gå her? Hvorfor fjerner du ikke vandet, så fordi vi kan så sætter vi det på obsidian. Jamen, så vi kan tage din bucket i stedet for det der nu. Hvad? Det er ikke så godt at være herude på monsteren, der kan hoppe ned på os opfra. Mm. Ja. Jeg holder monstervagt. Ja. Fordi her er det bygget. Der var også kun to diamanter. Okay. Jo. Ja. Lidt noget. Men nu kan vi få... Nu kan vi få det, vi skal bruge, kan vi? Jo. Jo. Det kunne vi også... Nå jo, ja. Bare kom i gang med at mine det der obsidian der. Jamen, det er der kræver... Der er flere diamanter derhen, freak! Flere diamanter derovre! Ja. Jeg har godt set dem. Ej, jeg er ikke tryg ved at rende rundt her. Nej, det er også det. Kan I ikke lige bygge lidt ind, og så, hvad hedder det... Lige forladet, vi skal have lavet det enchantment table, så vi har enchantet, når der kommer nogen, for de kommer lige om lidt. Ja. Og så bliver vi bare bollet. Og det har jeg ikke. Hvad? Det er da okay. Okay, det lyder ikke så tosset. Så der er en i gang med at mine noget obsidian nu, eller hvad? Nej, for jeg har ikke lavet den der endnu, jo. Jeg laver den nu. Ja, okay. Pickaxen. Godt. Ha! Men jeg bliver nødt til at have en... Hvad skal du bruge? Mange jeg, laver en, jeg laver en spand til vand. Ja. En spand til vand. Og så tager jeg den her vandkilde herover. Jeg ved ikke lige, hvordan kan det rime på noget. Min vildhest er bedst til at ride mod vest. Min honey er honey og hurtig. Som... Nej, ikke som noget. Den er bare honey. Og bare... Honey og hurtig. Yes! Sådan sangen er. Det er ikke mig, der er opfundet noget. Nej. Den. Er sangen. Okay. Ja. Fint. Sådan der. Der er ingen grund til at sidde og gøre mig til grin. Vi kan skubbe til hinanden. Ja, fedt. Okay, jeg går bare... Jeg miner bare, så jeg får noget XP, ja. Jeg er level 16 lige om lidt. Okay, jeg er på obsidian nu. Den her. Okay, jeg har snart fjernet alt lava. Ja, men det er lige meget, er det ikke? Nej, men jeg har det meget bedre, når der ikke er noget lava. Jeg har en lava bucket, jeg kan bare bruge den til med vandet der. Jeg skal bare lige have. Hey, pas på, det er farligt. Jeg skal bare lige have. Hvad? Crafter du, har du læder, hvad siger? Ja, her. Skal jeg ikke smide papir til dig så? Nej, det kan du gøre. Du kan godt, Så skal jeg huske det jo, for helvede, mand. Ja. For satan. Det er tre stykker papir. Du sniger ikke lige nu. Det kan jeg sgu da se, Svig. Jamen, det er jo fuldstændig lige meget. Det gør værsinger heller ikke. Det kan det. Ja, men han er skingerne. Living on the edge. Vores crafting technique. Ja, det har vi fjernet. Det er lige herhen. Det er her nu. Okay, jeg kan ikke huske, er det tre... jeg kan ikke huske det. Tre stykker papir, så et stykke læder. Ja. Nogen, der har... Vi skal kun bruge en bog, ikke? Jeg skal bruge, jo, en bog og to stykker diamant, og så fire stykker obsidian. Hvad siger du? Har ikke tilfældigvis lige en pind, to pinde, eller en... Jo. Wood? Det har jeg. To sekunder, lad mig lige. Tror jeg. Jeg skal bare bruge en pind. Nej, to pinde. Eller en wood. Jeg har 20 pinde. Ja. Lidt, så vi har en sådan... stak. Okay, ikke samlet mig. Så jeg har det nu. Du samlede mig op igen. Svig, du smed mig om på dig selv. Åh, det gør han også, det skulle give mig hjertet. Jeg er jo simpelthen så... Hvordan kan det tage så lang tid at smide den over? Hvor er den bog der? Den har jeg smidt til dig. Her. Det havde du ikke.
Nej, jeg havde ikke. Oh. Det var bare gas. Det var gas, venner. Åh, du... Du står lidt... Du er lidt synlig, freak. Jamen, nu smider jeg jo lige alt, det jeg ikke skal bruge. Sådan der. Godt, nu laver jeg det her enchanting table. De ser os jo alligevel hurtigt, altså det er jo... Sådan der, okay. Nu går du igen i tude humør der. Lad os nu lige tro på det. Men lad være med at gøre det herude. I står midt ud i det hele, hvor der kan spawne monstre op over jer og hoppe ud. Ja, men prøv at høre, det er jo det, der gør det spændende. Hvorfor sætter du det der? Fordi det skal være spændende. Det er ikke spændende, det er nervepirrende. Det skal det også være. Det skal være sådan, så folk de sidder på kanten af sofaen nu, og de bider negle, og det... De sidder bare og spytter os i ansigtet og siger, hvad kæft, hvor er de dårlige? Vi er dårlige! Ja, det vidste de allerede, da de så, hvem holdet var, ikke? Der er nogen, der også har mistet lidt. Det er mærkeligt, der slet ikke var nogen kommentarer på folk, der har mistet liv eller noget. Folk tager det mega seriøst den her gang. Ja, det er da røvsygt det her, hvis alle vil vinde og alt muligt. Jeg gider bare ikke være den første. Nej, jeg har kun projectile protection, mand. Sharpness 1, let's go. Sådan, sharpness 1, knockback 1. Det der udmærket projectile. Protection 3, 2 på min hjelm. Sådan, mand. Knockback, det er meget godt, er det ikke? Protection 1. Nej, knockback, det er dårligt. Det er dårligt. Okay, så er det ikke det, vi bruger. I skal bare, protection, det er bedre end projectile protection, ikke? Jeg har ikke fået andet end protection. På mit. Fuck, mand, jeg er fucking set. Motherfuckers. Protection 2 på Iron Hjelm, sådan, mand. Nogen, der mangler lapis, så siger jeg endelig til. Ja, man. Knockback, smite. The Mission har mistet meget liv. Altså, The Mission, han skal bare dø. Hvad med skjoldet? Kan det ikke chance? Jeg kan faktisk ikke lide... Lige i dag kan jeg ikke lide The Mission. Ja, det kan det godt. Jeg synes faktisk, han er en hængerøv. Hvad siger I? Nej, det kan det ikke. Ja, det kan det ikke. Nå, det tror jeg sgu ikke. Jeg forholder mig neutral. Ja, der vil jeg også sige sådan noget, det vil jeg ikke sidde og sige om andre. Men det er fint. Du har fundet nogle flere diamanter. Skal vi have et diamantsvær? Prøv en jump der. Jeg spørger, hvor er vores ting? Herinde. Har du en til diamant, Værsinger? Ja. Så kan vi lave et til svær. Et svær til? Jeg smider det til dig her. Åh, jeg har sharpness 2 nu. Har du pinden nok? Har du det? Ja, jeg er sharpness 2 nu, men jeg vil ikke... har vi et diamantsvær? Fordi det er dumt at bruge det. Jamen, så gem det til diamantsvær. Gem det til diamantsvær. Det kan godt, fordi det går videre til den næste tool. Ja, det er rigtigt. Hvem fik det? Ja, jeg har det. Okay. Har vi noget iron? Er der nogen af jer, der har iron? Nej, nu er det kun sharpness 1. Hvad jeg siger. Det er også det er jern. Det gør ikke det samme. Men det er også fint nok. Intente med sharpness 1, det er hvad vi kan få med de levels, vi har. Ikke når der ikke er nogen bøger for sådan et diamantsvær her. Det er jeg overbevist om. Men det kunne være fedt, hvis du kan enchant et iron svær også, med 2, så gør du bare det. Ja, det ved jeg så ikke, fordi nu har jeg enchantet det der. Ja, okay. Sharpness 1. Jeg kan kun få sharpness 1 på det. Så skal jeg gøre det, eller er det lige meget? Ja, på diamantsværet skal du. Ja, det har jeg gjort. Okay, godt. Fordi så skal jeg være, så jeg lige finde ud af, du har ikke nogen bukser på sådan. Men er det fordi, du har enchantet, eller noget? Ja, det er fordi, jeg har været enchant. Hvad bliver med det diamantsvær der? Ja, det har jeg roligt nu. Hvis var det der. Jamen, vil du have det, eller skal jeg tage det, eller? Jeg er ligeglad. Du må gerne få det, men jeg har ikke fået enchantet mit eget svær, så. Hvor meget damage har det? Det kan du bare gøre. Hvor meget damage har det? Det har 8 damage. Jeg har masser af level 6. Her, du kan tage mit gamle svær også. Ja, det tager jeg bare. Ja, det er fint, jo. Kan vi lave flere bøger? Prøv lige at se, om vi ikke kan få en sharpness-bog, fordi så kan vi lave en økse med sharpness. Det kan vi godt. Jeg skal bare lige... Vi skulle bare have lavet en økse. Jeg har lavet en økse. Ja, jeg også. En diamantøkse. Ja. Har du tjekket hele diamanthulen, by the way? Eller hele... Der er ikke mere. Okay. Vi skal bare videre nu. Jeg skal virkelig... Skal vi vel starte ud at finde nogen? Jeg skal virkelig tisse. Vi skal vente til den første er død. Vi skal ikke være... Vi kommer til at være de første. Jeg bliver hernede, så må vi det er shit. Nå, men det skal jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge. Værsinger. Du kan ikke presse mig til noget, jeg ikke har lyst til. Du får bogen. Okay, tak. Sådan fungerer det ikke, Svig. Bare fordi du vil ting. Ikke? Okay, der er ikke... Jeg kunne ikke få noget. Freak, kom herhen. Test bogen. Jeg fik ikke nogen sharpness på den.
Nå, hvordan skal man putte bogen ind, og så... Ja, bogen, og så lapis. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Jeg har power, kun et. Nå. Free sweep, test du. Okay, han blev den af. Ser hun også i går. Ah, øj, der er creeper op over os, drenge. Der er creeper op over os. Åh, oh, fanden. Har jeg fået bogen op, eller hvad? Øj. Åh! Åh, vi klarede endnu et afsnit. Åh! Oh. Oh. Okay. Tak for, at I så med. Glæder til næste gang. Jeg går ud og tisse.